Jeg fatter det altså ikke. Jeg får færre og færre likes på mine billeder. Og jeg ved bare ikke hvorfor. Altså jeg ved ikke om det er fordi jeg sådan ikke er pæn eller lægger nogle dårlige billeder op. Og det kan også være, de synes mit tøj er grimt eller sådan noget, men altså jeg har virkelig ingen idé. Altså, jeg fik faktisk en snap forleden dag fra en pige, hvor hun sagde, at hun skrev bare sådan, har du ikke andet tøj? Det var egentlig ret tavligt, men jeg ved ikke, om det er derfor.